Dine tanker vandrer på mine fingerspidser, går på månen. Naive ender krydser vejen, hurtige skridt for overlevelse. En dag vil jeg fortælle dig, at jeg er modig nok. Jeg vil smage regnvejret på din brystkasse, fortælle dig om mine dæmoner, lad dig lukke min luftvej, stakånden. En dag vil jeg fortælle dig, at ord kan skade, men også forbedre. Dine øjne giver mig en lyst til at trække vejret. Ringvejen er lang, min liste af tanker også. Koloniser dem, fremmedgør dem. Jeg ved, jeg har brug for dig. Jeg elsker dig. Tænker på dig. Tankestrømme er ikke altid legitime. Fugten opsluger mig. Spytter mig aldrig ud. Der er intet åndedræt tilbage. Kun et skrig. Et skrig. Et suk. Sofie, hvad inspirerer dig? Jeg tror, det er omverdenen og menneskerne omkring mig. Meget omkring, hvordan det er, at vi omgås hinanden, og meget omkring minder og en masse forskellige ting. Jamen, man kan ikke rigtig beskrive helt 100% hvad det er, der inspirerer mig. Det kan være alt fra en syg alkoholiker på en bænk til en glad husmor i indkøbscenter. Sofie, hvornår startede du med at digte? Jeg startede med at digte, da jeg var omkring... Altså, det første stykke tekst, jeg har fundet, det er fra 5. klasse af. Jeg har altid skrevet dagbog, og altid har skrevet alle mine minder og alle mine drømme ned. Det med at digte, det er nok kommet senere hen efterfølgende, at jeg har lært det der med at skrive sange og musik, som nok spiller ret meget ind med det her. Hvad handler dit projekt om, Sofie? Mit projekt det er en digtsamling, som skal komme ud om ikke så længe, der hedder Gud, jeg var astronaut, som handler om en masse ting, for eksempel frygten for det ukendte, frygten for at blive fremmedgjort blandt andre, frygten for at blive asocial og alene, men også frygten for at miste livsglæden, frygten for at blive for kedelig. Det handler om rigtig meget om drukture, rigtig meget om alkohol, rigtig meget om at leve livet ret stærkt og ret hurtigt. Det handler om min mor, det handler om mig, og det handler om min familie. Hvor ser du dig selv om 10 år som digter? Jeg vil rigtig gerne komme rigtig langt som digter. Jeg vil rigtig gerne udgive nogle flere digtsamlinger. Jeg vil rigtig gerne på forfatterskolen, men alt er jo relativt. Jeg lever meget efter det der Carpe Diem, som handler om at leve livet og handler om at drømme. Som jeg også synes, jeg bliver meget præg af i min personlighed. Sofie, hvad er dine 3 skriveværdier? Mine 3 skriveværdier, det er at være meget loyal mod mig selv, samtidig med, at jeg har min familie med ind over det. Jeg vil gerne kunne balancere min skrivning og samtidig et socialt liv. Jeg vil gerne være tro over for mig selv, det vil sige, at jeg vil ikke skrive noget, som jeg ikke selv kan stå inden for, noget jeg ikke selv har prøvet. Og så Carpe Diem, at selvom man har et talent, så skal man også huske at leve livet, og man skal huske at være glad for alle menneskerne omkring en, for det er dem, der gør en til den, man er. Og kan hjælpe en på vej. Det må fælles, sagde du. Jeg krammer stadig træet. Det måtte fælles. Din standhaftighed led. Du må fælles, skreg du fra altanen og spyttede mig i hovedet. Du kan selv blive fældet, sagde jeg, for stolt til at græde. Vi blev fældet, sagde du, da du faldt i søvn i mine arme. Som et lille barn. Den stærke blev din depression, til den dag du fløj med englene til himmels. Du skal ikke fælles, sagde du i min drøm. Tog fat omkring min albue. Mærkerne fra min ring er stadig fastlagt. Verden er lavet af et forkullet skelet. Remedier varmes op, ophedes. Jeg er din personlige disciple i blandt mængden af parasitter, som ikke kan viderebringe dit budskab. Naivt.
Gråhimlen græder med skyer og materiefarve. Jeg går igennem en mark af mennesker, som har så travlt. Vi enser ikke, men vi går rundt iblandt alle. Jeg fik at vide, at min cigaretpusher og dit ID var behøvet. Det forbavsede over min alder, forstår du. Hvorfor var dine tasker væk, da jeg kom hjem? Den halvdøde bladselleri i køleskabet var jo din. Du slog den ikke med i al hast. Jeg kendte, at du havde fejlet i troen om at redde mig. Du har stadig din venstre side, når jeg sover i min seng. Og hvis jeg tiger helt stille, kan jeg høre dit åndedræt. Børnene laver krumspring over vejen, for ikke at blive kørt over. Din amobue var noget af det mest sexede på køkkenbordet. Studerede den og flåede den af. Åd dig levende. Du smagte af regnvejr på brystkassen. Fri fra normaliteter, men sikkert på styr, du skabte, da du tog afsted. Du glemte at slukke lyset i badeværelset, inden du skred. Jeg blev nødt til at lære at fikse den slags ting helt alene. Du er en præsentiøs dræber, fordi jeg sagde, at du skulle være det. Ord og magt. Jeg var herrefører, og du er min herre. Verden er et forkullet skelet. Lader dit tøj. Jeg brændte det og lod asken slippe igennem mellemrummene mellem mine fingre. Alle minder graves ned i haven. Du splitter mine lemmer ad på det kolde badeværelsegulv. Du fortalte mig, at når jeg var sørgmodig, var den smukkeste i hele verden. Jeg brændte din trøje og spoler det frem og tilbage igen. Det var den eneste måde, hvorpå mine ord ikke kunne gøre dig mere skade.